Hej Mia, det her er mit screencast som besvarelse på modulopgave 1 i det her matematikmodul. Min problemstilling til modulopgaven er følgende. Har landsdel noget at sige for grundskolernes karaktergennemsnit til folkeskolens afgangsprøve? Og jeg har brugt Undervisningsministeriets statistik over karakterer i folkeskolen. Men i forhold til datadetektivens cyklus, så valgte jeg at tage emner i forhold til karaktergennemsnit af landsdel, og så gå videre med en kort planlægning af, hvordan jeg vil indsamle data. Og det blev meget simpelt. Det var simpelthen at finde ud af, hvor jeg kunne få de nøjagtige data henne. Jeg gik kraftigt ud fra, at at der var nogle statistikker, og der var der simpelthen også på Undervisningsministeriets hjemmeside. De har indsamlet karaktergennemsnit for de bundne prøvefag og samlet dem som kommunale gennemsnit for årgangen 2013 til 2014. Og der er både læsning og mundtlig dansk, retskrivning, skriftlig dansk, mundtlig engelsk, mundtlig fysik-kemi og matematisk problemløsning og matematiske færdigheder. Kommunerne samlede folkeskolens afgangseksamens gennemsnit, altså regnet ud i højre side fra Undervisningsministeriet på forhånd her i det her tabel. Og der er simpelthen hver kommune, og nu skal jeg lige der er hver kommune med de skoler, der så er indgået i undersøgelsen. Kommunerne i Albertslund og så videre. Jeg vælger at betragte de her data som pålidelige, da de er indsamlet af Undervisningsministeriet. Og så er jeg så gået videre i min plan til udvælgelse af hvilke data jeg vil bruge. Og der kunne jeg jo tage hver enkelt fag eller disciplin og sammenligne skolerne med hinanden. Men det vil blive ret mange undersøgelser, og så kunne jeg vælge at gruppere dem på forskellige måder, som for eksempel at tage matematiske eller naturvidenskabelige fag mod mundtlige humanistiske fag, eller hvad man kalder sprogfag, som dansk og engelsk. Og eller også kunne jeg tage og sammenligne problemløsning i forhold til matematiske færdigheder. Men jeg har så valgt at tage udgangspunkt i deres totale gennemsnit for deres FSA. Her på her på Undervisningsministeriets hjemmeside, der er det allerede inddelt i landsdel, og det var jo praktisk for mig. Jeg havde som udgangspunkt tænkt mig måske at inddele på en anden måde, men det her det er så ministeriets inddeling. Der er Syddanmark, og der er Nordjylland, Sjælland, Midtjylland og hovedstaden. Jeg samler så alle kommunernes totale gennemsnit her i GeoGebras regneark, har jeg valgt at bruge, og giver hver landsdel sin egen kolonne for at få et samlet datasæt for hver landsdel. Og her i GeoGebras regneark, der kan du se, at der er blevet snydt lidt i tv-køkkenet, og jeg har allerede indtastet gennemsnittene fra de forskellige landsdele på forhånd. Nu er der ret mange tal her, som bliver uoverskuelige at kigge på, når man bare kigger på sådan her. Jeg får ikke noget som helst ud over det. Jeg kan måske spotte nogle lave værdier. Der er noget 5,7, og der er noget 8,1 ser højt ud i forhold til hvad det sådan ellers er, men ellers kan jeg ikke overskue det. Men det kan GeoGebra, og jeg kan lave en flervariabel undersøgelse, og dermed få nogle stablede boxplots. Der var jeg lige ved at sige botplots, men jeg kan få nogle stablede boxplots ud af det her ved at markere de kolonner med mine data. Tryk flervariabels undersøgelse. Så kommer den frem sådan her, og der går jeg ind i indstillinger og vælger brug sidehoved som titel, og så får jeg så hovedstaden, Midtjylland, Nordjylland, Sjælland og Syddanmark frem her. Så trykker jeg analyser, og her har jeg mine stablede boxplots
Her i de her boxplots, der er der selvfølgelig et for hver datasæt, altså hver kolonne er der et boxplot, som simpelthen, sådan så jeg simpelthen kan se en overskuelig gruppering af de her data, de her diskrete data. Jeg er simpelthen så heldig, at GeoGebra allerede har fundet forskellige deskriptorer for mig hernede i statistikområdet. Og der er simpelthen middeltal for de forskellige landsdele, altså gennemsnittet. Og så er der simpelthen mindste værdi. Der er en første kvartil, median og en tredje kvartil, og simpelthen også en største værdi. Det er simpelthen luksus i forhold til deskriptorer, at den allerede har pillet de her ud for mig. Jeg mener godt, at man kan bruge de her deskriptorer i sådan en her undersøgelse, når det er med at kigge på min problemstilling og på de tal, jeg har fået frem her. I min problemstilling spørger jeg, om landsdel har noget at sige i forhold til grundskolernes karaktergennemsnit til folkeskolens afgangsprøve. Og vi kan simpelthen se, at hovedstadsområdet ligger altså ligger højere end alle de andre skoler, både i deres øvre kvartil og deres største værdi. Men de ligger heller ikke lavest i deres mindste værdi, selvom der er et stort spring mellem største værdi. Altså der er en stor variationsbredde mellem mindste værdi og største værdi. Og så kunne man i forhold til mine problemstillinger, i forhold til de her boxplots, måske sige, at hvis du går på skole hvis vi kigger på skoler i hovedstadsområdet, er der en tendens til, at der bliver givet højere karakterer, eller at eleverne simpelthen lærer mere i hovedstadsområdet end i forhold til de andre områder. Og resten af Sjælland har de laveste gennemsnit og har den laveste mindste værdi, men ligger ellers har jeg også en lavere median end nogle af de andre landsdele, og dens nedre kvartil er også blandt de laveste, og det kan man jo undre sig lidt over. Nede i GeoGebra her er der også antallet af observationer, og middeltallet viser så i gennemsnit af alle observationerne per kolonne, og der ligger hovedstaden højst, og så kommer Midtjylland, og så kommer Syddanmark, derefter Sjælland og Nordjylland. Så jeg vil ikke flytte til Nordjylland, hvis jeg vil have, at mine børn skulle lære mere. Men det er jo kun ud fra den her observation. Det må jo så være min konklusion, at hvis vi inddeler i hovedstadsområdet Midtjylland, Nordjylland, Sjælland og Syddanmark og kigger på karaktererne fra 2013 og 14 og den årgang, så har det simpelthen noget at sige. Og jeg kan konkludere, at svaret på min problemstilling er ja. Det har noget at sige. Men noget, der så kunne være interessant, hvis man skulle køre rundt i datadetektivens cyklus igen, det var måske at kigge på nogle andre ting, som for eksempel kommunernes gennemsnitlige indtægt, om det har noget at sige, fordi at jeg er vokset op ved sådan Albertslund eksempelvis, og har kommet meget af Albertslund, og det der er meget socialt boligbyggeri, og der er mange nydanskere, og de ligger også som karaktergennemsnit lavere totalt set fra den her årgang. Så det kunne være en måde at rense dataene på at se, eller finpudse ens svar, om det også er noget at sige, hvad det er for nogle ressourcer kommunen har at rode med. Hørsholm for eksempel har det allerhøjeste gennemsnit for den årgang i Danmark, og kommuner som Gentofte for eksempel ligger også højt scoret. For at konkludere her nu, så vil jeg sige om de her boxplots, at det er jo nogle rimelig nøjagtige tal, hvor man går ud fra, siden det er fra Undervisningsministeriet. Og udover det, så er det sådan rimelig gennemgående, at medianen er højere i hovedstadsområdet end de andre steder, største værdien og den øvre kvartil er også bedre, og så videre. Så
den siger måske noget om, at landsdelen har noget at sige for den matematiske sammenhæng, men jeg tror ikke, at man kan konkludere, at mennesker i hovedstadsområdet bare er klogere, og mennesker i resten af Danmark er dummere. Det mener jeg nok ikke, at det vil være den rigtige konklusion ud af de her data. Jeg mener, at man måske skal begynde at kigge mere nøjagtigt og mere indskrænket, som jeg sagde tidligere, på nogle andre faktorer, der kan spille ind på karaktergennemsnit. For eksempel også sådan antallet af inklusionsbørn og antallet af ordblinde og andre diagnoser for eksempel kunne også have noget at sige, og hvor der var større belastning i nogle områder. Og det tror jeg var det, jeg vil sige. Jeg håber, at jeg har besvaret spørgsmålene.